Godmorgen, jeg starter hver morgen ved at rense min hud. Jeg starter faktisk hver morgen med det, som jeg også slutter hver aften med. Jeg renser min hud, når jeg renser min hud, så bruger jeg min eye serum, og så bruger jeg min creme. Og så er jeg altså good to go, enten til at gå i seng eller få lagt dagens makeup. Det betyder utrolig meget for min makeup, at jeg har en god, ren hud inden, som ligesom er dejligt frisk og fugtet. Inden jeg lægger makeupen, så bruger jeg en primer. Jeg har købt den her primer fra Lancôme, den synes jeg er rigtig god. Men jeg har faktisk også købt den her inden for, jeg tror det var for Julie Bøje, jeg mener jeg har købt den. Og den er altså også virkelig, virkelig god, fordi jeg tror ikke det er en primer, men den fungerer. Jeg er fan af den. Altså det er ligesom om den tager og fylder alle fugerne ud, som jeg kalder det. Alle hullerne ud, og tager det der tørhed, som ligesom får en ren spartelmasse, hvor man kan bygge ovenpå. Jeg bliver rigtig tør her rigtig ofte, så jeg så altid for at komme brænder der og her og rundt lige ved næse, hvor lige her. Der har jeg set på rigtig mange, at der tit samler sig makeup her, så det er altså vigtigt, at man lige... Jeg er jo frisør, så jeg ser rigtig mange oppefra. Skal vi lige huske, og der er ikke noget galt i det, at man gør det. Folk de ligger som de vil, men jeg har bare lagt mærke til igennem mine 20 år som frisør. Det var især i starten, da jeg startede som frisør, eller i lærer. Men der gik vi jo også med en anden type makeup. Der var rigtig mange, der havde det herinde. Men det er jo også tilbage i... Ja. Så er den ligesom kommet på. Lige pt. Så er jeg i gang med at afprøve den her. Og det er simpelthen fordi den er 5 i 1, og den har noget anti et eller andet. Ja, det ved jeg sgu ikke hvad. Det er også lige meget. Hvad hedder det? I kan selv læse det. Nå, men jeg synes faktisk, den fungerer meget godt. Jeg ved godt, at man skal bruge de der smarte. Og de er jo faktisk også skide effektive. Den her. Men lige det her, der føler jeg altså bare, det fungerer bedst med klør 5. Så det gør jeg, og det er i en makeup artist øjne sikkert bandløst. Eller bandlyst, eller hvad delen det hedder. Men jeg synes, det fungerer godt for mig oven på min primer, og så er det det, jeg gør. Det er jo det, vi skal huske her i livet. Det, der fungerer på den ene, er ikke sikkert, det fungerer på den anden, og det kan også godt være, at det ikke er korrekt. Men, og så igen her, der er jeg også meget fokuseret på at sådan prøve på at få det fordelt sådan jævnt. Og så er det, jeg skal bruge min. Jeg ved godt, at halsen mangler. Så er det, jeg bruger min, den her, og den er jeg sindssygt glad for. Den gør altså noget. Det der er, når man lige kommer på, så er det ligesom, om den fremhæver ens huller igen, og det er lidt irriterende, men det er der altså råd for. Hvis du vil have din øjenskygge skal holde lidt bedre, så synes jeg også, det er rigtig godt at komme på heroppe. Især hvis det er, at det er nogle øjenskygger, der ikke har så god holdbarhed. Dem jeg bruger lige pt, synes jeg faktisk holder sindssygt godt. Jeg blender med den her, hvor det er sådan, lige kører lidt forsigtigt. Og så er det ligesom om, at hullerne forsvinder igen, og jeg får en meget, meget mere jævn, glat hud. Altså som sagt, jeg synes en primer, eller den der, den er uundværlig. Og den vil jeg simpelthen have ønsket, at jeg var blevet fan af noget før. Fordi så havde det da lettet en del af min make-up ekspertise. Hold da op, det ligner, jeg har et hul her. Det har jeg sgu da også. Hvad fanden har der sket der? 2 sekunder. Det var ikke, hvad han det kunne jævne sådan forholdsvist ud med den her. Så det var jo super godt. Nå, det jeg så gør nu, det er, at jeg tager den her. Og der tager jeg altså til at starte med og bruger den her. Fordi det er ligesom om, det ligger så rigtig, rigtig godt. Og det igen, det er jo forskelligt, hvad man føler, der fungerer. Og man skal jo tage det, der passer til ens hudtype, eller hvad man selv synes, der er pænt. Jeg er sikkert en lille smule for mørk i manges øjne, men det er det, der fungerer for mig og mit sind. Så det er det, jeg går med. Så har jeg lagt basen, og så går jeg i gang med at lægge min øjenskygge, før jeg begynder at gå ind og lægge alt det her andet. Fordi nogle gange, når jeg har lagt min øjenskygge, så drysser det lidt, og så er det altså meget rart, at man lige kan fjerne makeupen og lægge på en ny hernede. Så nogen vil måske lægge øjenskyggen først, og det kan også godt være, at det vil være et skide godt hit. Men det er altså ikke altid det, der fungerer for mig. Jeg gør det, jeg tager min løse puder her, den er faktisk ret god også til at komme rundt. Men så tager jeg lige sådan lige her, så det lige tager det værste af det shimmer, jeg kan få. Og så går jeg ellers i gang. Min bryn tager jeg altså også til sidst, men dem kunne jeg også godt have fundet på med at tage først. Det jeg gør, jeg tager jeg har den her platte, jeg tager den der oppe, og så er det, at jeg lige kører lidt heroppe, så jeg lige får et lille løft. Jeg har jo ikke det største arbejdsplads at arbejde med her i forhold til mange andre,
Og det er jo så der, hvor det er, man går ind og finder ud af, hvad fungerer for mine øjne. Jeg synes, at det fungerer rigtig godt, at jeg kan lave en masse forskellige look, men det her look, jeg gerne vil have i dag, det er altså, hvor det er, at øjenskyggen kommer en lille smule op. I skal huske på, at jeg har haft rigtig tunge øjenlåg, da det var, at jeg havde min egen, eller hvad man skal sige, før jeg fik min øjenoperation. Så det her, det er jo også nyt for mig, at skal lægge make-up på de her øjenlåg, jeg har. Så tager jeg den her, og det er den, jeg kører med. Hvad hedder det? Og der tager jeg den her pensel, og så kører jeg lidt herinde. Så jeg ligesom får det en lille smule blendet og blidet op. Jeg er jo som sagt ikke make-up-artist. Jeg synes bare, det er mega hyggeligt at bruge tid på det, og kan man bruge nogle af de her råd, så er det skide godt, og kan man ikke, så er det også skide godt. Jeg skal have fjernet noget her, som I kan se, der har jeg simpelthen fået, der har jeg fået lavet noget rod, så det skal jeg lige have gjort. I kommer som sagt med i hele processen. Nu fik jeg lige fjernet det, og så er det, jeg skal arbejde mig ud med denne her. Og der gør jeg det, at jeg går ind, og jeg kører op her. Jeg har ikke noget imod, at den bliver lidt dominerende, min makeup. Man kan altid nedtone den med nogle lyse toner, hvis det er det, man ønsker. Og så kører jeg det lidt op her, og så er det jo så efterfølgende, at jeg bruger noget lyst nedenunder. Det er jo ikke meningen, at jeg skal have kraftig makeup hele vejen op, men jeg skal lige have fundet ud, hvordan jeg vil have looket. Og så kører vi her, så jeg har lidt at arbejde med der, og en lille smule her. Jeg tager den her lyserøde glimmer, og den kommer jeg på, og så lægger jeg det ellers her inde og kører derudad. Jeg havde overvejet, at jeg ikke skulle have glimmerlook i dag, men det får jeg. Men jeg er vel glad for glimmer. Jeg er i hvert fald. Det minder mig om, da jeg var i lærer, der havde jeg også altid sindssyg gang i glimmeren. Der var ikke så god til neutral makeup. Nu vil jeg noget bedre. Så går jeg på med den her. Og jeg har lige gjort min pensel ren. Og så dupper jeg, og så tager jeg her og dupper en lille smule hele vejen hen. Og det kommer jeg så til lige at lægge en anden farve på også. Men det er simpelthen fordi, at så kan man blende lidt ud fra det. Jeg kører den lidt op i sådan en spids. Fordi det synes jeg fungerer skide godt. Mens jeg lige var væk, så kørte jeg den lige her. Og nu er det så, at jeg går ind og tager den mørke her. Og jeg dupper. Og den dupper jeg så ned langs vippekanten her. Eller kører. Jeg dupper den på her, fordi ellers så ryger der altså bare glimmer ud over det hele. Men jeg kører den hernede, så der ligesom kommer noget dybde, og så kører den op i en streg. Fordi så har jeg det at blende ud fra. Jeg synes, det fungerer rigtig godt, det der med at køre det op i en streg. Fordi så kan man sådan mixe den fra side til side. Hvor det er førhen, når jeg lavede makeup, så satte jeg det i den form, jeg ville have det, og så var det bare, at det ikke altid lige blev den form, jeg ville have det. Så derfor så har jeg begyndt at bruge de der streger rigtig meget, og det, for mig fungerer det altså bare. Nu skal jeg bruge den hvide her, og der tager jeg jo så min, jeg kunne også have brugt den der, men nu starter jeg med den her, nu se. Den giver lige lidt shine. Nogle gange så er det meget rart med noget shine, og andre gange så vil man godt være lidt mere neutral, hvor der ikke er så meget shine. Men vi starter her, og ja, lige nu der ser man jo farlig ud, men det er simpelthen fordi, at jeg kan godt lide, at der er noget, der lige skal blendes lidt. Og der, hold kæft, hvor man står og snakker om det samme, og jeg tager den her nu. Så er vi lige her. Lige får løftet en lille smule. Jeg har jo det der puder nedenunder, det gør, at det bliver nemmere for mig at fjerne. Så det er jeg rigtig glad for. Og så har jeg min blendingspensel. Så går jeg simpelthen ind med den lyserøde her, og lige får touchet en lille smule, så det bliver lidt mere neutralt. Og så skal jeg lige have en, eller ikke neutral, for det blendet. Og så skal jeg lige have mixet det her ud. Så fik jeg gjort det, og så tager jeg den her pensel igen, den har jeg lige gjort ren, og så mixer jeg sådan lige lidt forsigtigt, så det lige giver noget dybde, men ikke for meget. Og så går jeg simpelthen videre med make-up'en. Så tager jeg fat i den her pensel igen, og så vipper jeg sådan lige forsigtigt ud, fordi jeg vil godt have noget af alt det der. Så skal man lige huske, hvis man har lyst over, man måske lige skal have et eller andet på, hun ikke får make-up i håret. Og så har jeg fået gjort det. Så skal jeg have min sorte streg, hvis jeg kan finde den. Den er her.
Jeg bruger en traditionel sort streg. Jeg har faktisk også våd liner, og det fungerer faktisk også meget godt. Men lige her, der bruger jeg den her. Så se her, jeg tager det her øje. Prøv lige at med. Jeg kan godt lide, at den giver en fortætning her i vippekanten. Så jeg kører den lige så svagt nede, og så kører den tyndt ovenpå. Nogle gange vil jeg gerne have, den bliver kraftigere, men det er så ikke tilfældet her. Sådan der. Gør det samme på det andet. Jeg har kørt den lige så svagt hernede, og det samme har jeg gjort herover. Og så løfter jeg, og så tager jeg herinde i det våde, sådan kører den skråt op. Og det er jo igen alt efter hvad øje og hvad look man har, men jeg kan rigtig godt lide at være mørk rundt om øjnene. Jeg synes, det giver et eller andet magisk til mit look. Nu er min tid ved at løbe, men I må godt se med. Men det bliver uden snak. Der snød jeg der lige, var. Hvad hedder det? Ja, det laver der bare lige en speak over her. Nå, det jeg gør her, det er, at jeg tager min brynstreg, jeg kører den op langs kanten, som I kan se, jeg kører, og så kører jeg sådan nogle små streger ind imellem brynet, og så forlænger jeg det lige en lille smule. Det samme gør jeg herover, hvor det er, at jeg kører. Jeg kører sådan en, som jeg sagde i en tidligere stoppe, det er, at jeg kører sådan en meget fast streg, så det bliver så lige som muligt. Og så kører jeg de der små streger, jeg løfter, jeg korrigerer lidt alt efter højden. Mit ene bryn er en lille smule lavere end det andet, men der kan man altså tegne ind i det, så det er altså meget godt. Her der kan I lige se min skarpe midterskilning. Den står knivskarp, og håret det er ret godt tilbage. Nå, det jeg vil lige nu, det er ved at finde min øjenskygge skråpensel til, at det er en bryn øjenskygge, jeg lægger for, den bliver lidt tættere, som I ser der. Man kan nok også godt bruge den som almindelig øjenskygge, men ja, der er i hvert fald ikke noget glimmer i. Og her der kører jeg den op, og I kan se, at jeg løfter, og så blender jeg den en lille smule opad, så det ikke bliver... Altså, jeg kan godt lide brynene, de er skarpe, men jeg kan også godt lide, at der ligesom er en lille smule blending ind i det, eller hvad man skal sige, sådan, så det ikke er sådan helt... Ja, jeg tror, jeg ved, hvad jeg mener. Så skal jeg lige have fat i min streg igen, og den har altså sådan en... Hvad fanden hedder det? Sådan en der. Jeg tror, du ved, hvad jeg mener. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Og den er så rigtig god at blende op med, sådan, så det er, at det ikke bliver så kraftigt, men farven den ligesom bliver fordelt lidt bedre. Igen, det er alt efter, hvad look man kan lide. Jeg kan godt lide, at man kan se min bryn. Og nogen vil jo nok mene, at brynene de kommer med mig, og det er også fair nok. Men det kan jeg godt lide. Så tager jeg en lys øjenskygge her, den kører sådan lige ned langs kanten, og det gør jeg for lige at fremhæve min brynkant en lille smule mere, og det gør jeg også på den anden side. Man kan jo altså ikke kun nøjes med den ene side, det vil se lidt dumt ud. Og så kører jeg det ned sådan der, og ja, I så det på den anden side, og så her der kører jeg lige sådan en streg op, for lige at markere lidt og indramme det lidt mere. Nogle er til det, og nogle er ikke til det. Jeg synes selv, det giver sindssygt meget for ens look, men det er jo alt er en smagssag. Blender jeg med fingrene, det synes jeg fungerer super godt, mega uprofessionelt, men det fungerer. Så tager jeg lige den der, som I kan se der, og den kører lige ned langs vippekanten der. Og det er for lige at give en lille smule lys ind, sådan så det er, at det ikke bliver så bestemt. Men det er jo alt andet smagssag. Så går vi simpelthen videre med processen. Der kan I se en lidt mørkere pudder, jeg kører den ind langs der. Det er lidt forskelligt, hvor det er, jeg ligger, om jeg ligger den lige imellem, eller om jeg ligger lidt op på kindbenet. Men det, jeg altid gør, det er at køre den op langs hårgrænsen, som I kan se, hvor det er, jeg kører den lidt rundt. Jeg synes, det giver sindssygt meget for ens look, når det er, man gør det. Lige nu er det lidt markant i farven. Det bliver altså blendet lidt bedre her efterfølgende. Jeg lægger den også nedenunder der, så jeg faktisk ser en lille smule mere skarp ud. Skarp i kanterne. Og så langs næseryggen ligger den også der. Siden, næserygsiden. Ja, I kan se, hvad jeg mener. Jeg er jo ikke... Jeg er det, man kalder for en ordkløver indimellem. Det er ikke altid lige det korrekte, der kommer ud af munden, men I forstår nok, hvad jeg mener. Og her der tager jeg den lys, og den tager jeg og kører der. Det er nok det, man kalder næseryggen. Og så her, der ligger den op der, sådan, så det ligesom giver noget lys ind. Og det har jeg faktisk gjort, siden jeg var i lære som frisør, og det er dame mange år siden. Ja, hvor mange år siden? Det er siden 2004, 5 stykker har jeg lagt make-up, hvor der ligger det lys på den måde. Så har der været nogle perioder, hvor jeg godt har kunne lide, at jeg har været lidt mere mørk i huden, end hvad jeg egentlig er oprigtig. Men vi har jo alle sammen nogle perioder i vores liv, hvor vi ser mere smart ud end andre. Så tager jeg en lille smule rouge, har jeg fået mulighed. Jeg kalder det jo faktisk selv kender rødt, og så tager jeg den der, og så mixer jeg det lige sammen. Det er sikkert
pisse forkert, men det fungerer bare, især når man er travlt. Og det har jeg altså lige her. Og så bliver der lige hævet det pandehår ned, og bum, så er jeg færdig, som I kan se, nu er jeg ude i min lille salon. Der har jeg lige en ringlight, så der viser jeg lige make-up'en lidt bedre.